Hey folkens, hvad der er Lukas fra Lukas Alec Gameplay her, og vi er tilbage. Nej, Lukas Alec, jeg skal lige vende mig til det. Det er kun Lukas Alec nu. Ja, snart bliver kun Luke. Vi skal med noget mere SG episode 2, og jeg ved ikke, jeg har ikke uploadet den her anden video, jeg har lagt ud. Så jeg ved ikke, hvad jeres feedback er. Om der overhovedet er kommet noget feedback, fordi så mange subs er vi heller ikke op på endnu. Det er faktisk lidt et problem. Okay. Jeg er tilfreds. Sidste game gik jo vel. Yeah, world. Okay, det gik ikke som forventet. Vi forventer jo en sejr hver gang. Fuck den der. Okay, vi kan godt gå for chopper. Her, men lad os lige. Okay, wait, en chest. Kan vi lige. Det er lækkert. Ja, vi går for ham her, vi har brug for det. Okay. Ja, forhåbentlig han ikke set os. Ja, vi får gode hits, vi får rigtig gode hits. Ja, tak, du. Kan vi lige. Okay, lad os bare komme væk. Jeg kan nok der en eller anden, der skyder efter. Så hvorfor har alle kopper? Flint. Okay, så skal vi lige. Altså på nok. 4 stykker iron. Okay. Vi er good to go. Lad os bare komme lidt herover af. Så vi lige kan stå safe her, så vi lige. Hey! Sådan der. Do you fight me? Hvorfor blokker jeg ikke på den her? Vi tager ham fangale ud. Okay. Fangale ud. Nej. Jeg skal nok slappe lidt af. Jeg synes, vi er okay stærkt. Vi har 6 iron allerede. Yes. 11 sticks. Kom bare. Okay, jeg ved ikke. Er 11 sticks meget? Herinde. Okay, lad os lige brække os i den her kiste. Lige. Ja, shit, er jeg sindssyg eller sådan noget. Fuck, jeg går nu lige. Okay. Vi giver nogle fordele til for. Var det alt, eller er den for buff? Det er til 20, faktisk. Okay, det er nok derfor, du chain box 8. Full chain. Altid. Jeg ved ikke. Hvor mange pige har vi? Jeg har 2. Godt du, men jeg synes, vi er ikke stærkt på nogen måde, eller jo. Jo, fordi jeg har. Pil. No. Okay, jeg er bange. Nej, jeg synes bare, så nemt ikke. Jeg skal lige. Okay, supply. Nej. Ved du hvad? Nej, det kommer an på, hvor tæt på den spawner. Jeg kender det her med, men jeg kender ikke. Jeg tror, at kisterne er lavet om, fordi. Jeg vil ikke give dig stensvær. Jeg tager det med så bare. For ikke at give nogen for. Jeg har også selv kun stensvær, så hvis jeg møder en iron guy, som har 60 svær, men han looter den og kisten må til det der stensvær. Og jeg går for cleaner ud, og han får loggerand, så er det sådan. Okay, jeg snakker lidt for meget her. 4 pile. I'll take that. Vi er på 6 pile. Det stiger lige så stille. Jeg har været en carrot. Jeg kan godt lide. Mere iron. Vi kan lide det. Altså. Ja, frisk lige iron bukser. Men vi kører sikkert, drenge. Vi kører sikkert. Og piger. Vi kører sikkert. Drenge og piger. Vi går for iron sort, når vi kan. Jeg ved ikke meget, hvor meget der er at køre på. Der er en chest deroppe. Vi ser den. Jeg synes ikke, det er sgu ikke helt optimalt. Altså, det er C1 bare. Det er kun lederne, man kan få i C1. Armor. Heller stone sword, det er faktisk. Jeg synes ikke, det er okay. For stone sword til C1's. Lad os se, om der er noget her.
Kan vi det kunne vi ikke. Okay. Der ser ikke ud til at være noget herinde. Ellers er jeg totalt blind. Skriv i kommentarerne, hvis jeg er blind, og jeg har overset noget. Kun hvis jeg har. Skal vi tage fighten? Jeg tror ikke noget. Kan han choppe ind? Jeg ved ikke, om man kan se det. Når lige et gabel. Okay, han ved godt, hvad han vil. Nej, vi kan ikke. Vi skal lige ned på flat jord, før vi kan gøre det. Eller flat grund. Lad os lige. Vi får ham ilden. Vi får. Vi faldt ned og døde for damage. Det var en rigtig kort episode her. Jeg ved godt. Det var rigtig. Fuck, det var sæt med noget, vi faldt ned og døde fall damage. Det var rigtig nederen. Selvfølgelig er det nederen. Altså. Ja, det. Selvfølgelig er det nederen. Vi fik ham fandme i ilden, hvilket jeg synes var sgu okay, fordi han får lige boostet ud over kanten, og ud over kanten, det gør, at vi tager en masse damage, og så falder vi ned. Det var fall damage. Hvilket jeg ikke lige forstår. Jeg tror ikke, at lave kop uden, fordi så kan man bare spille rundt om os. Det var alt for den her video. Nu skal jeg ikke komme til at snakke for meget. Smid et like på den her video, hvis I kunne lide den. Hvis I ikke kunne lide den, så er I meget mere end velkommen til at smide et dislike. Jeg ved faktisk godt, jeg har lagt mærke til noget. Jeg ændrer hele tiden min måde at afslutte videoen, og sjældent starte videoen er tit den samme. Men afslutte, det er altid forskelligt, og sådan er det bare. Ja. Men I er mere end velkommen til at smide et dislike, hvis I ikke kunne lide videoen. Men endelig smid et like, hvis I kunne. Skriv i kommentarerne, hvis I vil se mere af den her serie, fordi jeg vil sygt gerne lave mere. Så altså, smid et like på videoen. Vi ses næste gang.